Jeg sidder bare her og ser ret fin ud, hvis jeg selv skal sige det. Og så løfter man her, så kan man se, at jeg har bare tejse hyser på. Hej alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg tænkte, at jeg vil lave sådan en, jeg bruger lige nu, slash mine favoritter-agtigt, for det er ret populært her på YouTube. Jeg kan rigtig godt selv lide at se dem. Godt, det måske ikke er så fitness-relateret, men jeg er andet end fitness, tro det eller ej. Og der er også altså noget fitness-relateret i, det er slet ikke det, fordi... Det første, jeg vil vise jer, er den her håndsæbe fra Normal. Jeg har den også i håndcreme, og den er faktisk virkelig god. Og den giver dejlig med fugt, hvilket er godt i sådan et lortet vejr der. Og den dufter bare virkelig, virkelig godt. Den dufter virkelig sådan noget, jeg har lyst til at spise. Den kan købes i Normal, som sagt, og er virkelig billig og fås både i håndsæbe og i håndcreme. Næste punkt på dagsordenen er Proteinella. Lige nu der har jeg den her fra Barebells, men jeg skifter lidt mellem den fra Bodylab og så den her fra Barebells. Det kommer lige an på, sådan, hvad jeg er i nærheden af, hvad jeg kan få fat i. Men har jeg læbstift på tænderne? Jeg er blevet virkelig, virkelig, virkelig glad for Proteinella. Jeg har jo altid været en peanut butter kind of girl. Efter 7 år, hvor vi har nydt hinandens selskab hver eneste dag, flere gange om dagen, har vi besluttet os for at holde en lille pause, fordi vi var ved at blive lidt trætte af hinanden, og det havde vi bare ikke lyst til at skulle ske, nogen af os, tror jeg, så vi valgte at holde en lille pause, lige at trappe ned på vores tid sammen, og så håber vi lidt, at vores forhold bliver fikset snart. Da så jeg begyndte at tilbringe rigtig meget tid sammen med Mr. Proteinella, som, altså, jeg bruger det både om på greenies, og på riskeeks, og på brød, og alle steder faktisk. Jeg bruger det faktisk, jeg bruger det til alt. Næste er, hvis I følger med i Katrines kamp, så har I set mig bruge den. Det er den her 5 minute journal, som altså kort fortalt går ud på, at du hver dag skriver ting op, du er taknemmelig for, og ligesom lærer dit hoved at tænke på en positiv måde, frem for på en negativ måde, som rigtig mange af os har tendens til, fordi vi er mennesker. Jeg har nok link til alt det, jeg kan finde ned i beskrivelsesboksen, så I behøver ikke spørge i kommentarfeltet, hvor det er fra, fordi jeg skal nok forsøge at linke det, jeg nu ved hvorfra, ned i beskrivelsesboksen. Tydeligt mærke forskel. Jeg kan tydeligt mærke, at jeg er begyndt at tænke på en mere positiv måde, ganske automatisk, i og med, at jeg hver morgen og hver aften tvinger mig selv til at fokusere på det positive, så følger mindet med stille og roligt. Det næste, jeg vil hive frem, er sådan en lille fætter her, som jeg faktisk har fået af min mor. Det er sådan en øjenbryns- og øjenvippe forlænger enhancer ting, som altså kort fortalt giver dig pænere vipper og bryn. Jeg er fra naturens side født med verdens korteste vipper. Og de er virkelig stive og virkelig trælse at arbejde med. Og så gav min mor mig sådan en her, fordi hun er dejlig at sidde og skinne. Men hver aften sådan påfører den her gelé på sådan, sådan lige hvor vipperne begynder ved deres rod, så skulle det give længere vipper. Og jeg synes, selvom man skal bruge den i 4 uger for at være sikker på effekt, så synes jeg allerede, at jeg nu her efter 2 uger allerede begynder at kunne se, at det virker. Og så bruger jeg den også i min bryn, fordi jeg har gennem hele min teenage-periode haft en tendens til at pille mine øjenbryn, sådan, så rigtig mange af dem er røget af, og hårene er aldrig rigtig kommet tilbage, og de er bare blevet træls at arbejde med, og det er rigtig svært at få dem pæne igen og sådan. For at blive lidt i make-up-verdenen har jeg taget den her med også. Den var rigtig hyped på YouTube for et stykke tid siden. Jeg har bare først fået øjnene op for dem nu, fordi jeg er ikke så hurtig. Den her Instant Anti-Age Concealer fra Maybelline, som jeg virkelig er blevet glad for, fordi den er super nem at påføre for det første, og så blender den virkelig nemt ud. Jeg bruger altså min beautyblender til at blende ud med, og så dækker den bare sygt godt. Og jeg ved ikke, hvad der er med min hud for tiden, om det er det der lortevejr, eller... men den opfører sig sådan lidt sært. Så den har virkelig brug for dækning, og der er den her bare virkelig, virkelig god, og jeg føler, at den holder hele dagen. Derudover så har mine læber det med at blive virkelig, virkelig tør her i vinterperioden, og jeg er virkelig dårlig til at få smurt læbemad på regelmæssigt. Sådan, jeg kan godt huske det om morgenen måske, og så om aftenen, men det er bare ligesom ikke rigtig nok i det her vejr. Med mindre, den her har jeg også fået med mor. Det er sådan en læbepomade fra Biotherm. Og den fugter faktisk mine læber rigtig, rigtig længe. Der er det faktisk nok, hvis jeg bare sætter den på 2 gange om dagen. Og sådan, den gør bare ens læber virkelig dejlige, virkelig bløde. Og jeg har virkelig sådan den sprukne læber. Altså sådan, så altså de sprækker og begynder at bløde og alt muligt, fordi jeg bare er så dårlig til at passe på dem.
Men det er også fint nok, når bare man bruger den her, fordi den skal du ikke smøre på særligt tit. Det kan godt være, at den er lidt dyrere, men du skal altså heller ikke bruge så meget af den. Så har jeg også fået rigtig mange spørgsmål omkring mit make-up-spejl. Så det blev jeg simpelthen lige nødt til at tage med, så kan vi også lige tjekke, om jeg har læst det på tænderne. Jeg har købt det her i Søsterne Grene, og jeg er super glad for det, fordi det har både sådan en side, hvor man virkelig zoomer ind. Så kan man lige sige, hej venner. En side, hvor du sådan er mere normal i størrelsen. Jeg har købt det i Søsterne Grene, og jeg mindes, at det var ret billigt. Sådan, jeg tror ikke engang, jeg har givet 50 kroner for det. Det kan i hvert fald bare anbefales. Næst sidst levende billede er også fra normal. Det er sådan en shampoo til make-up børster, fordi når man bruger sine børster hver dag, så kan de godt gå hen og blive lidt klamme. Så fandt jeg den her fra Revolution Makeup Revolution London. Inde i normal. Og den var virkelig ikke særlig dyr, og der er til en hel del gange i den. Og det er nemlig sådan en, der hvad så er det, lavet til makeup børster og ligesom går ind og desinficerer og renser og så videre. Og den har jeg været rigtig glad for, i stedet for at man skal ud og bruge en masse penge på nogen fra MAC eller hvad ved jeg. De er nok også lidt bedre, men den her den er altså super god til prisen, og jeg er studerende. Sidste levende billede. Jeg kunne ikke lave en favoritvideo uden at have den her med. Det vil simpelthen ikke være mig. Min monster. Jeg kan ikke leve uden især min hvide monster. Det er min absolut favorit, og jeg elsker den bare over alt. Hele jorden. Jeg bliver simpelthen nødt til at have en tår af den. Skål. Det var altså alt for den her video. Det er de produkter, jeg bruger rigtig meget lige nu, og har været super glad for den sidste stykke tid. Jeg håber, jeg kan bruge den til noget. Husk at give den et like, fordi det hjælper mig altså virkelig, virkelig meget. Og husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så husk at følge med i min nyeste serie, Katrines Kamp, som altså er en dokumentation af mit vægttab. Ja, jeg linker det hele ned i beskrivelsesboksen, så don't worry guys, I got your back. Og ja, subscribe alt det der, og så håber jeg på at se til min næste video. Hej.